Vi har så novellesamlingen Helle Helle, biler og dyr. Jeg kan ikke. Vi har valgt novellesamlingen af Helle Helle, der hedder Biler og Dyr, og i vores fremlæggelse, der var vi gennemgå en af novellerne, der hedder Der er ikke flere sennepsmarker i Danmark, hvor vi vil analysere den i dybden, og så til sidst vil vi danne os et helhedsbillede af Helle Helles novellesamling, hvor vi også vil perspektivere den her novelle til nogle af de andre. Yes, og resumé af den, vi starter med, at det her ægtepar, tror vi det er, en kvinde og en mand, der sidder ved bordet, hvor at manden så siger, at han har inviteret sin mor med i sommerhus. Det bliver der ikke snakket så meget, det bliver der ikke snakket videre om, og næste dag, tror vi det er, sidder de så i bil på vej op til det her sommerhus, bare manden og kvinden. Og her sidder de så, at kvinden kører rigtig dårligt, lige fået kørekort, manden bliver køresyg, de begynder at diskutere om, hvorvidt det er en sendersmark eller en rapsmark, der er derude, fordi at det er en meget mærkelig lugt. Og de kører så videre og ender med at holde ind på resteplads, fordi manden har det rigtig dårligt. Hvor kvinden så snakker med en lastbilschauffør, og manden har højst sandsynligt været ude og brække sig eller tisse eller noget, og så kommer han tilbage med en buket gule blomster til hende. Yes, og karakteristik vil vi lave af personer og som miljø, tid og sted. Og en af de vigtigste ting, når man snakker om personer ved den her novelle, det er, at der ikke bliver nævnt navne på noget tidspunkt, hvilket sådan er meget atypisk for noveller. Så er der også kun 3 navne, eller 3 personer, som går igen igennem den her novelle. Og det er ligesom kvinden, og det er manden, og så er der en lastbilchauffør, der er med på den her, som de møder på den her resteplads. Så nævnes mandens mor også i novellen, men hun er ikke rigtig en del af handlingen, og man opfatter egentlig ikke, hun overhovedet er til stede i den her, novelle. Mm-hmm. Og så har vi en karakterisering af miljøet, plus noget tid og sted. Og at der fortælles ikke præcis, hvor i Danmark det er, men vi regner med noget udkantsdanmark, noget i Jylland, på grund af de her store marker, hvor der så enten gror rasp eller sennep. Og det har ikke rigtig nogen relevans for historien præcis, hvor det er henne, og det er ikke det, man skal fokusere på. Og novellen foregår over meget kort tid. Det foregår over aften, hvor de sidder ved middagsbordet og snakker. Og efter det er bare i den times tid, de egentlig kører i bilen og er på rastepladsen. Og det er nok allerede ved formiddag middagstid, og nok en ferie eller weekend, siden de skal op i noget sommerhus. Yes. Så vil vi snakke lidt om den gennemgående konflikt, der er i den her novelle. Og den starter ligesom ved middagsbordet dagen før, hvor de sidder og spiser noget pasta og spiser noget aftensmad. Og det er ligesom den her samtale ved middagsbordet, der er baggrunden for den her konflikt. Fordi her ved middagsbordet, der bekendtgør manden, at han inviterer sin mor med i sommerhuset, da han ligesom mener, at hun har brug for lidt fred og ro. Og et citat fra teksten, det er, at der går vel ikke noget fra os af den grund, side 1, linje 5. Og her, da manden han bekendtgør, at moren hun skal med i sommerhuset, så standser hun ligesom sin mundfuld og lægger bestikket fra sig, og så rører hun sig sådan lidt kvalt til halsen, og man kan se, at hun ligesom er utilpas ved den her bekendtgørelse. Og manden derimod, han spiser bare videre, uden at drøfte den her nye situation med kvinden. Og man kan se på kvindens ageren og den måde, hun reagerer på den her situation, at hun ligesom er utilfreds med, at manden har inviteret sin mor med. Og hun vil tydeligvis gerne have været afsted uden hans mor eller sin svigermor. Og temaerne i den her tekst har vi snakket om, er knas i ægteskabet, og så også kommunikationsproblemer. Og man kan se, der er knas i ægteskabet, når da de sidder i bilen også, at hun prøver lige at tage ham på låret, men han flytter så hendes hånd, og hun flytter egentlig lidt med den her lastbilschauffør, kan man se på linje 29, side 3. Og det gør hun jo egentlig for at få lidt hævn over ham, fordi at han har inviteret sin mor med, og han egentlig ikke har fattet, at hun er sur. Og så kommer vi videre til det, nemlig kommunikationsproblemerne, er, at han overhovedet ikke har fattet, at det er det, hun er sur, og han overhovedet ikke fattet, at hun rent faktisk er sur og har nogle problemer.
Og han tænker over, efter han har sagt, at han har inviteret sin mor med, og som Johan sagde, at hun stopper sin mundfuld, spørger han bare, om hun skal have mere tomatsauce, og så siger han, nej, jeg tager det sidste. Og lægger ikke rigtig mærke til, at hun har det faktisk ret dårligt med det her. Men, og de snakker ikke sammen i bilen, og ja, og hun nævner heller ikke, at hun er sur, og det skal ligesom være op til ham at gætte, at hun egentlig er sur over det her, og hun kommer med små hints hele tiden. De ender også op med at diskutere noget helt andet end den egentlige konflikt, mens de sidder i bilen. De snakker om en ellers ligegyldig diskussion omkring Sendersmarken og eller Rapsmarken, for måske at have den her konflikt, men for at undgå det egentlige problem og den egentlige konflikt, og ender bare med at diskutere noget andet, fordi det er nemmere end at komme helt ind til sagens kerne. Yes, og så er der også en del minimalistiske træk, der går igen i den her novelle. Blandt andet så er der det her med at gøre alting så simpelt som muligt. For eksempel er der det her med, at vi ikke har fået nævnt nogen navne overhovedet gennem novellen, og samt at miljøet ikke er beskrevet så godt. Og så hvis man kigger bare på den simple måde, teksten er skrevet på, så er det skrevet på sådan en meget simpel måde med, at for eksempel så bliver der nævnt cola et sted i teksten, i stedet for Coca-Cola. Og vi får heller ikke nogen uddybende forklaringer om noget som helst, for eksempel hvilken bil de kører i, og udseendet af forskellige ting, de kommer igennem i den her novelle. Så er novellen også baseret på på sådan en hverdagsskildring, at det er en meget virkelig hændelse, der sker. Det her med, at de sidder ved et middagsbord og ligesom beslutter, at de skal tage i sommerhus, hvor han inviterer sin mor med. Og det er her realismen også af hvor man kan se, at den her novelle passer på perioden, hvor den er realistisk. Det her med, at det er en hverdagssituation, som sagtens kunne være sket i virkeligheden, og der ikke er nogen surrealistiske træk ved den, eller ting, hvor at læseren ligesom ikke kan ikke genkende til de her situationer. Og et andet minimalistisk træk, det er det her show, don't tell. Blandt andet som Siv sagde, det her med, at vi får ikke rigtig på noget tidspunkt at vide i novellen, at de egentlig er sure på hinanden, eller at der er den her konflikt, men at vi ligesom hele tiden selv skal gå ind og analysere kvindens agering på de her situationer, og hvordan hun ligesom reagerer over manden, når han ikke opfatter de her mindre træk, eller mindre hints, hun giver ham over, at hun egentlig er sur. Så det er meget gennemgående med det her med, at vi ikke får forklaret noget i dybden, og at læseren ligesom selv skal sætte sig ind til sagens kerne, og selv sidde og fortolke om, hvad de egentlige hændelser går ud på. Yes, og så helhedsbilledet. Nu er det jo ikke kun den her novelle, vi har læst. Vi har også læst 15 små andre noveller i den her Biler og dyr. Fælles for alle de her noveller er, at det handler om hverdagssituationer. Det handler om menneskets forhold til hinanden, og hvilket er gennemgående for alle de her noveller, som Helle har skrevet. Og ja, det er, hvordan de reagerer sammen over for hinanden og over for andre mennesker i forskellige situationer. Og det er ikke kun en speciel mennesketype, det er, de stereotype og monotype, og det handler om at håndtere deres problemer over for hinanden. Alle novellerne handler lidt om kommunikation mellem mennesker. For eksempel i Tirsdag Nat, hvor vi har Bente og John, som ikke kan kommunikere, og de snakker meget forbi hinanden, og selvom de forsøger at kommunikere og løse problemerne, så det går bare ikke. Ja, og så det ser vi, altså det her med kommunikationsproblemer, ser vi også, som vi lige har sagt, i den her, med den her novelle med Sendersmarken, hvor at i stedet for bare at snakke om det egentlige problem, så begynder de, som Siv siger, at diskutere nogle andre ting, og kommer egentlig aldrig, og snakker ligesom forbi hinanden, og kommer aldrig ind til sagens kerne. Og det her med kommunikationsproblemer, og den her måde at agere på i forskellige situationer, i sit møde med andre mennesker, det ses også i Helles novelle Globryllup, hvor at en kvinde, Regitze, hun skulle have været oppe i sit eget sommerhus, men kommer til at tage for tidligere sted, og sætter sig så ind i en kirke, hvor hun så lige pludselig, fordi hun har svært ved at sige fra, og har måske en lidt anderledes måde at agere på i situationer med mennesker, ender med at komme ud til et bryllupsforsamling, hvor at
Ja, og ligesom mange steder undervejs kommer ud for nogle situationer, hun slet ikke havde behøvet at komme ud for, og ender simpelthen med at stjæle en cykel, eller låne en cykel af kokken, og så køre væk derfra. Så man kan sige, at helhedsbilledet, det handler om det her med mennesker. At hun egentlig kunne have undgået det her problem, måske lige den her i hvert fald, at hun kunne have undgået problemet, hvis hun havde kommunikeret noget bedre. Ja, hvis man bare havde taget fat om sagens rod eller sagens kerne, og så bare sagt tingene som det er, i stedet for hele tiden at pakke det ind og lade det være op til de andre. Yes. Ja. Det var egentlig Hej Ditte. alt det for os, så ja.